En af degnens forunderlige fortællinger handler om Magda, en høne. Der var engang en bondedreng, der hed Mads. Han havde kun sig selv, sine træsko og det tøj, han gik og stod i. Siden hans far døde, havde han måttet sove ude i kostallen i en tom bås. Hans stedmor syntes nemlig ikke, det var værd at spille sengetøj på sådan en klør. Og nu har hun tænkt sig at gifte sig igen, og så kunne det være lige meget med hans stedsøn på slæb. Han var kun til besvær. Nu er det ikke rigtigt at sige, at han var helt alene i verden, for han havde Magda, og hun var hans egen. En lille bredmåset høne, som han selv havde passet, siden han var kylling. Hun holdt til i stallen og skaffede sig sit foder hos køerne. Hun rendte ud og ind imellem de store høveder og pikkede et korn hister her, og hun var drengens bedste selskab. Ingen lagde rigtig mærke til hende. Hun kunne sidde i timevis på båsens skillevæg og lytte til Masses beklagelser og hans sultne maves rumlen. For der var ikke meget mad i hans skål, når de nåede til aften. Vil han have flæsk, så må han arbejde lidt hårdere, sagde hans stedmor. Men lige meget hvor mange timer han slid i det, så var der kun det tørre brød til ham. Hvad der redde ham, det var Magda. Hver dag lagde den lille spættede høne et æg, og i et stille hjørne i stallen, der havde hun gjort sig en rede, og der lagde hun det. Når Mads hørte hendes selvtilfredse gokken, og så hende komme ud fra hjørnet med en mine som en rigtig borgermadamme, der havde leveret verdens syvende vidunder, så skyndte han sig derhen, prikkede hul i toppen af ægget og slubrede den endnu varme masse i sig. Det var det, der holdt ham frisk og fik hans øjne til at tindre. En nat, mens han lå og sov i høet, og Magda trofast sad over ham på båsens kant, havde han en mærkelig drøm. Han så hønen vokse sig stor og mægtig, puste sig op og begynder at gale som en hane, og så skreg hun, Nådsens brød er hårdt at tykke, drag ud i verden, gør din lykke. Han vågnede op med et spjæt, men da han fik set sig omkring, så han, at hønen den sad og sov som en plejede. I det blege månelys, der stod ind gennem de små staldvinduer, kunne han se, at hun sad med næbet under vingen og sov. Mads rystede på hovedet og kravlede længere ned under høet. Det var jo bare en drøm. Næste dag huskede han drømmen. Den stod lysende klar for ham, og han kiggede skævt til Magda, der som sædvanligt gik sin morgenrunde fra bås til bås, for at se om ikke der skulle ligge en lille klat glemt foderhister her. Hun klukkede veltilfreds og skrabede i strøelsen med sine små kraftige ben. Hun lignede på ingen måde en høne, der kunne gale og tale. Måske var drømmen bare en drøm. Men den følgende nat drømte han det samme, og han syntes, at hønen i drømmen så skarpere på ham, og da han tredje nat drømte det hele en gang til, hakkede hun ud efter ham for ligesom at understrege sine ord. Næste morgen havde han et rødt mærke på skulderen, der hvor han i drømmen var blevet ramt. Det fik ham til at tænke alvorligt over sagen, og da der denne aften var, om muligt, endnu mindre brød i hans skål, besluttede han, at han lige så godt kunne sulte ihjel ude i verden, som her i stallen. Næste morgen, inden folkene på gården vågnede, stod han derfor op, tog Magda under armen og begav sig ud i den gryende dag. Hele dagen vandrede han, og om aftenen han kom langt ind i en stor skov. Her fandt han en lille lysning med et kæmpe egetræ, der strakte sine krogede grene ud over et kildevæld, der rendte med det friskeste klare vand. Her var godt at overnatte, og han redte sig et leje på det tørre græs under træet. Magda gik roligt omkring og fandt selv sin aftensmad blandt skovbundens visne blade, inden hun med en tilfreds klukken hoppede op i træets nederste grene for at sætte sig til at sove. Mads hentede lidt tørre kviste, og snart havde han et lille bål. Nu var der både vand og varme og en tør seng, men nu manglede han bare noget at spise. I det samme kom der en flok ryttere gungrende ind på pladsen. Hovsa! Var der en, der råbte med en grov stemme. Her ligger allerede en! Ah, der er plads nok til os alle sammen, var der en anden, der råbte, og snart kværnede det rundt i den lille lysning med store kampheste, bevæbnede mænd, latter og larm.
De havde ligesom Mads været på udkig efter et godt overnatningssted, og mente nok, at der også kunne være plads til dem under træet, selvom drengen jo var kommet først. Henter du noget mere brænde, så vi kan få en bål på, så er der også aftensmad til dig, lovede de. Og Mads strøg afsted for at gøre, som der blev sagt. Senere, da der var kommet god gang i ilden, og der var faldt ro på, blev poser og pakker taget frem fra sadeltaskerne, og nu fik Mads det bedste måltid, han kunne erindre, han nogensinde havde fået. Der var postejer, og der var nybagt brød. Der var stegte duer, koteletter og syltede druer. Der var kager og søde sager, og til det hele blev der drukket rigelige mængder af skummende øl. Der var der pludselig en af mændene, der fik øje på noget op i træet. Hvordan? Hey, hvad er det? Der sidder jo en høne. Ja, det er min skønne masse at sige. Hun hedder Magda, og hun kan både gale og tale. grinede anføreren. Efter min mening, så viser det sig gerne, at en høne, der galer, er en hane. Ja, sagde Mads forsvarsberedt, men efter min erfaring, så er en hane, der lægger æg, gerne en høne. Mændene lå og klaskede hinanden på skulderen. Ha, du kan nok svare for dig, sagde anføreren, men lad så høre din hane gale og tale, eller din høne, eller hvad det nu er. Altså, det gør hun kun om natten, måtte Mads indrømme. Men så fortæller hun også mig lige, hvad jeg skal gøre. Nå, så det gør hun. Kan du så ikke få hende til at fortælle, hvor vi skal tage hen i morgen? Vi er kongens soldater, og vi er på jagt efter nogle røver, der holder til her i skoven. Men nu har vi reddet rundt her i 5 dage og let efter dem, og ingenting har vi fundet. Får du din høne til at fortælle, hvor de er henne? Ja, så skal vi nok tro på dine historier. Rytterne lå godmodigt og skænkede sig det sidste krus øl. Snart efter var der ro i lejren. Mændene lagde sig og rullede sig ind i hver sit tæppe med hovedet hvilende på sin tæppe på en sadeltaske. Lidt efter lidt brændte bålet ud, og de sidste gløder faldt sammen. Alle sov. Da var det Magda begyndte at puste sig op. Hun blev større og større, og snart begyndte hun at gale. Bag den døde mand er 7 svær, skreg hun. Bag den døde mand er 7 svær. Hun skreg det igen og igen, indtil Mads vågnede og stirrede lige op i træet, hvor Magda sad stille og rullet og sov. Han rystede på hovedet, som om han havde fået vand i ørerne og prøvede at falde i søvn igen, for det var endnu ikke lyst. Han vendte og drejede sig, mens han tænkte på det mærkelige, han havde drømt. Han er svært ved at falde til ro, og syntes kun lige, han var faldet i søvn, da han blev vækket af rytterne, der var begyndt at sadle op. Jeg synes ikke rigtigt, jeg hørte din høne gale i nat, så måske vi alligevel ikke skulle slagte den til morgenmad, foreslog anføreren. Nej, det må I ikke, udbrød Mads forskrækket og greb ud efter Magda. Han trykkede hende beskyttende ind mod sit bryst. Hun har en besked til jer. Egentlig havde Mads ikke tænkt sig at sige, hvad han havde drømt, for det var måske noget sludder. Men nu blev han nødt til det, og da han havde sagt det, kiggede anføreren undersøgende på ham. Hvordan vidste du, at det var 7 røvere, vi var ude efter? Det tror jeg ikke lige, vi har sagt. Er du sikker på, at det var bag den døde mand? Og da Mads nikkede, skreg anføreren til sine folk. Så er der afgang! Alle mænd i sadlerne, og du følger med, råbte han til Mads. Og husk hønen! Inde midt i skoven lå den store højmose, og på grænsen til den stod der et kæmpe stort udgået fyrretræ, der engang var blevet ramt af lynet. Det var det, anføreren vidste, blev kaldt den døde mand, og ganske rigtigt, lige bag det overraskede de eftersøgte. De 7 røvere nåede knap at trække deres svær, før soldaterne var over dem, og de blev alle hugget ned. Giv den dreng en hest, kommanderede anføreren, da de var ved at indfange de døde røveres heste og samle deres grej op. Han og hans høne skal med hjem til kongen. Majestæten gør store øjne, når han hører den her historie. De fik nu læsset de døde røver og alt deres bytte op på resten af de indfangede heste, og i samlet flok red de ind til kongens by. Folk stimlede sammen, da optoget nærmede sig. De hujede og råbte hurra, da de så de døde røver. De spyttede på de forhuggede lig og slog kors for sig. Men ingen lagde mærke til den spinkle dreng, der red allerbagerst med en lille spættet høne under armen. Og resten af historien kan I finde i den her, Degnens Forunderlige Fortællinger, som er udgivet på forlaget Mellemgård og koster 200 kroner. God fornøjelse.